alle sammen, og velkommen til dagens fodboldchallenge, hvor jeg i dag har Kasper med. Jeg har simpelthen udfordret ham. Velkommen til. Mange tak for det. Jeg er glad for at være her. Det er lidt koldt i dag. Det må man godt nok sige. Det er første dag i dag. Det her sneet i år, og ens busser, de fryser allerede helt vildt. Og vi har altså begge to store snebolde med, som vi skal til at lave noget sjov med i dag. Det skal vi nemlig. Der er nogle forskellige challenges, eller hvordan er det? Lige præcis. Der er tre forskellige challenges. Den første, det er, hvor vi begge to skiftes til for et skud. Tre skud i alt får vi. Og så stiller og lægger vi bolden her. Og så den anden, han står ind i målet et eller andet sted, og så gælder det bare om at ramme ham. Og hver gang man rammer ham, så får man et point. Men hvordan er det nu? Taberen, der er sådan en straf til ham til sidst. Det er der vel. Har jeg hørt lidt om. Ja, det er sådan, at taberen af den her konkurrence, han skal smide det meste af tøjet. Det kan faktisk godt være, at vi skal sige underbukser eller hvad. Jamen, jeg er klar så. Den sidste, han skal smide alt tøjet og stå i underbukser, så skal han løbe en runde ned på den store elvemandsbane, der er hernede bagved. Hold kæft, jeg glæder mig godt nok. Men jeg tænker næsten bare, at vi skal tage at komme i gang med den første challenge. Er du klar? Yes. God kamp. Nå, momme, jamen, der er sådan noget, jeg har sgu lige. Ej, hvor er det kiksede, hva'? Som I kan se nu, så har Kasper stillet sig ind på mållinjen, og nu er jeg bare eddermame klar til at give en tryk 16. Det kan godt være, at jeg måske bare skal starte ud med en tryk 4. Bare lige for lige at mærke stemningen og det, men please, jeg rammer ham i hovedet, og så jeg får et point. Bare se med her. Så! Nej, for! Nej, det var faktisk godt nok dårligt til, men det er sådan, at jeg er faktisk en rigtig viking. Så jeg er vant til det at være her, så nu skal jeg nok ramme, selvom der er snevejr. Nu er jeg eddermændende klar igen, og jeg har altså lige besluttet mig for at rykke bolden lidt tættere på, så bare se med her. Er du klar, Morten? Ja. Så. Hvad sker der? Hvad sker der oppe i mit hoved? Det er jo fuldstændig hundehovedet galt, det her. Det er sgu ikke særlig godt, det her. Nå, vi snor lige endnu et forsøg. Nej! Mamma inde i målet, han er altså ikke helt tilfreds. Han er lige så fordi at jeg simpelthen har lagt bolden for tæt derpå, og han er bare klar. Men jeg lover ham for, jeg tyrer ikke. Er I klar til at følge med nu? Nej, hvor er det dårligt! Jeg kan godt mærke lige nu, der bliver vi snart nødt til at søge hjælp hos alle de gode. Brise, Rasmus Johansson, Tobias Larsen og... Ej, Drøjer, han gjorde, at vi skal ikke søge hjælp hos, vel? Nej. Drøjer, han er sgu god nok til det her. Altså nu vil jeg sige, nu rykker Palu rimelig tæt på. Så det gør jeg da også bare. Og faktisk, hvis jeg rammer, så vinder jeg. Nå, for satan. Oh, mit hår, der. Men altså, det var sgu de tre skud, der står stadig 0-0. Så vi har besluttet os for, at vi fortsætter simpelthen en til en af os rammer. Ja, nu tyrer jeg kraftedeme efter ham, så jeg rammer. Det kan jeg jo med min låde for. For sulen da! Hundehoved! Altså, jeg ved ikke rigtigt, om det er snevejr, der gør det, eller fordi vi er gået på vinterpause, eller hvad det lige er. Men vi kan i hvert fald ikke ramme nogen af os. Banen er også rigtig glat. Der er nok med undskyldninger. Men nu kommer den. Så ramte han mig sgu, men jeg har et forsøg tilbage, fordi han startede. Så nu skal jeg faktisk ramme, ellers så jeg tager den her challenge. Hold op! Det var eddermame! Ikke noget til mig! Så for satan, nu kan jeg straks se næsten, at momma løber rundt ned på banen. Iført underbukser. Og en dunk. Så er første challenge altså overstået, og jeg fører 1-0. Er du klar til næste challenge? Altså, nu skal jeg jo vinde. Ja, det er faktisk ikke engang løgn. Næste challenge går ud på, at vi har basketballkåen her. Lidt eller det, vi en gang før har lavet. Så jonglerer vi lidt til hinanden, laver et lækkeri og hovedstøder det. Og så skiftes vi til, at når ligesom hætten deroppe, spark den op efter kurven. Og ham, der første gang rammer kurven, han har altså vundet den her. Håber du på at kunne vinde? Tror du på det? Det skal jeg jo. Det er ikke engang løgn. Der er fandme ikke noget at rafle op. Så lad os hellere komme i gang, så kan I også rigtig se det. Skal du starte med at afslutte? Ja, det kan jeg godt. Jamen, så starter vi stille og roligt her. Øj, det er godt, mamma. Ej. Ja, det gik altså, ikke. Altså, det er jo ikke nemt, når han saboterer mig. Det er det ikke. Færre igen med en ny bold. Hallo, Stur. Det er også rigtig, mamma. Ja, der er godt ind. Ej, videre! Ej, hvor er det tæt på. Så er det mammas tur. Ej. Og så ligger du den vej ind. Så er det vej, jeg er fri. Altså, på halvet, der ligger nogle utrolig dårlige indlæg. Hallo, Stur. Kom der. Igen, mamma.
Jeg lægger dem til dig. Ej, var det godt, Bomme! Ej, men for det... Ja, jeg synes, det er vigtigt i orden. Hold kæft, jeg var godt nok svin. I går nok også svin, skal jeg lægge sådan en dårlig bolde. Men du synes, altså, du er seriøst. I forhold til, hvor godt jeg lagde dine... Altså, mine, de var perfekte. Der kan man godt mærke. De kunne blive meget bedre. Altså, det havde der skidt minuspoint, hvis du ikke havde scoret på dem. Mit glædes... Jo, det er det, man. Hold da op! Ej, men mit glædes nu, det faldt godt nok lige fra top 100 til top minus 3. Jeg synes, jeg skal have et halvt point i hvert fald, fordi det var ligesom mig, der stod for halvdelen af det. Mamme, okay. Ved du hvad? Den her skide lortige challenge, den ender ud i, at Kasper får et halvt point, og jeg får et halvt point. Så jeg fører altså... Med et point stadigvæk. Med et point stadigvæk, og så har vi lige besluttet os for. For der lige skal lidt spænding i det hele. Det er sgu lidt underlige regler, det her. Men så gør vi så, den sidste challenge tæller for 2. Sådan der. Så er vi glade. Så har jeg fandme stadig en chance. Ved du hvad? Lad os bare komme videre til tredje challenge. Jeg bliver sgu nok nødt til lige at indrømme, at jeg vil gerne trække lidt i land her, fordi det var sgu ikke færdigt der før. Jo, det var det. Ja. Og derfor har Kasper og jeg fundet 2 sodavandere, og i stedet for, at næste challenge, den giver 2 point, så giver den altså 1 point per sodavand, man sparker ned. Vi kommer altså til at stille sodavandene op på overlæggeren, og så skifter vi til at sparke på mål og se, om vi også kan ramme den. Så du har stadig en chance. Den er ikke lige så stor, men... Men jeg skal ramme begge to nu. Du skal ramme begge to, så hvis jeg bare rammer en, så siger vi, at de også Kasper, og så smutter han der ned på fodboldbanen, mens jeg rejser en tur til Gran Canaria. Det kan jeg sige, med lov for. Men så får du ikke engang lov at se det jo. Ja, det er også rigtigt. Så kan jeg bare se på video. Skål. Skål. Nå, lad os hellere komme i gang. Så er sodavandet blevet sat op dernede, og jeg har simpelthen fået lov at starte. Og jeg vil faktisk gerne lige sige min taktik her, uden at du kan høre det alt for meget, fordi jeg har sådan en taktik med. Jeg tror ikke, man skal gå efter den ene. Jeg tror, man skal gå efter ramme overliggeren lige i midten, og så sætte på begge fatter ned. Så det er det, jeg prøver på. Prøv nu at se mig i stedet. Prøv lige stadig på fødder og deroppe. Ej, hvor er det tæt på. Nå, vi prøver igen, Hold da kæft, han trykker igennem. Det mener jeg fandme. Nu prøver jeg fandme også igen. Undskyld, jeg bander sådan. Det lyder også ligesom en havnearbejder. Ej. Nu er det nu. Ja! Du har fandme min hindbærbrusting, du ved over, jeg har ikke engang drukket halvdelen. Ej, hvad er chancen? Smakker du bare den anden op? Smakker du bare den anden? Jeg er stadig i målløs, men altså, der er jo gerne en at sige... Fald ned! Fald ned! Men det er jo ikke din skyld, Magne! Hvorfor? Det er en løgner! Jeg kan love, for nu har jeg så knap igen, tager den ned inden for 5 sekunder, fordi jeg banker den. Prøv at se her. Skal vi se to i træk nu? Det kunne være det vildeste comeback. Nej, det går ikke. Det er ja! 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 Jamen, det er sgu da ikke til din fortjeneste! Renten eller hvad? Hvad siger I derude? Momme, er det fair? Den kan jo sige, den var fandme 1,5 meter fra. Det var den. Jeg giver den til ham, hvis han godt kan vinde i sten, saks, papir og bøst ud af en. Er med handskerne, Momme? Det skal han fandme, når det synes du selv har. Altså, nu er det seriøst, så kan det jeg godt sige. Det er jo kræftet, at man skal ned på fodboldbanen og løbe. Jeg kender Momme, så jeg ved godt, hvad han tager. Det er en saks, papir og nu. Det var en. Vi prøver ikke. Nej, det er grimt, når I kommer, Momme. Det er en saks, papir og nu. Ja! Ja, tak! Hvad sker der? Hvad sker der? Nej! Ja! Åh! Hvad helvede, hvad sker der? Jeg har aldrig været så glad. Hvorfor har du aldrig været så glad, Momme? Så er du kraftedeme ikke har meget glæde i livet. Ej, jeg er sur nu. Jeg er så sur på ham. Åh, Momme. Jamen, det ved jo godt, hvad det betyder. Jeg skal ned og løbe rundt på elvemandsbanen. Iført kugler og baller. Det er sgu det eneste. Jamen, lad os hellere komme afsted derned. Så for solen, så er jeg med inden kommet herned på fodboldbanen. Hold da kæft, jeg går nok helt ud her. Nå, jeg ved ikke, hvad det er. Men altså, jeg skal så set bare have tøj her, og så skal jeg rundt på hele banen her, som vi har i hele baggrunden. Åh, lad mig hellere bare starte. Skal jeg måske jeg skal starte med at tage skoene af? Og det er sådan, at jeg har ikke underbukser indenunder eller sådan noget. Så jeg håber, det er okay, at det bare bliver de her shorts, her, jeg løber i. Lad mig hellere bare få afsted. Skal 3, 2, 1! Hvordan er det sat om, du? Helt ud, det kan det! Mamma! Det tager mig, fader! Jeg tager så
Min tarv! De fryser! Er det ikke bare brok? Du prøver mig med, lad os dræbe dig. Jeg er selv, der lige kommer i bilen eller et eller andet. Ja, okay. Det er forfærdeligt, det her min tarv. Ej, hvor er det koldt. Jamen, undskyld, jeg ikke har oplevet den sidste uge, men da jeg kom op i bilen, jeg kunne bare mærke der, at der var et eller andet, der var fuldstændig rappelende galt. Der var i hvert fald et eller andet, der ikke hang fast dernede, om det så var tær eller hele foden, det ved jeg satme ikke. Men det endte i hvert fald med Kasper, han drønt ud på Universitetshospitalet, hvor overlæge John, han så skulle operere min fod med, men jeg kom måske til at sige ham lidt, fordi det endte sgu med, at jeg blev gennemtæsket den sidste uge overlæge John med hans kæmpe knæppel. Jamen, jeg kan love jer for, at han skulle sætte ned med hans trykker. Men igen, som I ser hernede, så ja. Åh, jeg ved ikke, hvor er den, jeg lige ellers... Det er sgu da noget af en mundering, du har fået på her. Ja. Overlæge John, jeg mener det, jeg gennemknæbler ham en dag. Altså, fuldstændig gennemtvør ham ud på Universitetshospitalets gulv. Fordi det gider jeg med ikke finde mig i. Men tusind tak, fordi I gad at se med. Det havde været en fornøjelse. Jeg håber også bare, I har nydt det. Åh, for satan. For satan! Det var jo sådan, da jeg ligesom kom ind på Universitetshospitalet, at overlæge John, han lige skulle tage og klippe lidt i foden, fordi der var et par stykker brust, der hang lidt fast, men det er det, vi skal snakke om nu. Tak fordi I gad at se med, det var en fornøjelse, og det håber jeg også bare, I har synes. Husk at like videoen, ellers så ses vi bare i næste video. Hej!